Jeg kunne heller ikke komme igennem. Okay, efterladet. Nå, okay. Der er ikke nogen her. Ja. Det er ellers virkelig godt at se ham gå fuldstændig amok på en af dem her. Oh shit, jeg bliver... Igen, virkelig. Nå, jeg nåede det ikke. Nej. Jeg slå kul i det her sekund. Jeg var på vej hen til dig. Hey, hvad så? Så det var dig, der lige kom fra mig bagfra. Hvad siger du? Jeg er ikke med på. Jeg skulle lige have skiftet våben. Sådan. Okay, han venter på os. Kom. Undskyld. Nej, det gør ikke noget. Ja. Hvis jeg Det gør ikke noget. for rigtigt, så skulle der vist være en... Yep. Nå ja, der er en ung dør derhen der. Den er helt glemt. Jeg fandt en military machete. Okay, dårligt. Ja, ikke for mig. Hvad for farve er den? Den var lille. Okay, så god. Ja, den er god nu til at slå med, men du kan få flere penge for dem. Ja. Og der fik vi 2.000 hver. We're here. Behind that door is the entrance to the Se, hvad jeg har sewers. fundet. Lead the way. Hvad fik du? En AK. Ja, Cool. fedt ikke? Jo, Hey, penge til mig. kom nu. Jeg ser at komme igen. Igennem den dør. Gik du egentlig hen og trykkede på døren? Ja, Okay. gjorde du da ikke det? Jo, jeg tænkte bare på, om du gjorde det. Fordi jeg klikkede nemlig på døren, så troede du blev efterladt bagud. Nå, okay, fedt. Jeg har ikke mere i glasset, så nu skal det fyldes. Feeling strong. Jeg er psykopaten bag stik. Seriøst, det er jeg. Ja, det ved jeg. Det behøver du ikke sige til mig. Wee! Jeg skød ham lige i røven. Jeg skød ham lige i røven. For helvede. Forkert knap. Jeg skulle faktisk bare have reloadet. Så kom jeg til at holde den ind, og så smed jeg på. Hvorfor er den der over væk lukket for? Nå, jeg troede, du havde lukket for den. Nej. Lukker du lige for den? Jeg er nemlig allerede kravlet ned. Det kan jeg ikke. Har du kommet derover? Nej, jeg er heroppe, men jeg kan ikke køre de her rundt. Du skal have den anden først. Den troede jeg, du gjorde. Okay, hvad Jamen, fanden jeg var sker der allerede for nede dem? ad trappen der. Prøv lige at komme herop. Kan du se det her? Kan du se det her? Vi har ikke engang snakket med ham. Det er det, der Vi er alt for kan. gode. Vi ved jo, hvad vi skal The gøre, way there is så flooded. gå op til de der, og så begynder at We need to køre dem close rundt, the når jeg lige kommer valves tilbage and her. raise the floodgates to Den der lower the pistol, der water ligger dernede, level. det er min. Vi kommer Will til at you skyde help den. me, friends? Ja. Hvad sagde det? Den Let's do vender it. sgu forkert, den Let's der. get to work Ja, det er then. det, jeg også fandt ud af. Hvad sker der for den? Den har drejet rundt på. Hvordan du gjorde det vil jeg gerne vide. Du kan også tage den sidst, hvis du vil. Nej, jeg er allerede Eller bare nede under. firkant ind. Jeg er allerede nede under dig. Se, der ligger en pistol her. Dong! Død. Det er min, så begyndte du bare at skyde løs på mig. Nej, jeg tænkte bare på den der tank, der stod lige ved siden af dig. Der er også kun lidt skud i den der AK. Ja, du kan lige så godt sælge den igen, fordi der var Altså, der er stadigvæk et stykke tid, før vi begynder at få ammunition til dem. Jeg skulle løbe bare ind i dig. Den er heller ikke god, den tegning der er derinde. Har vi blueprints? Har vi fundet? Jeg mener, der skulle være en her et sted. Der er en deroppe på Ja, her er der. Og ja, så tager jeg colaen, der står ved siden af den. Og det er shot mode til våben. Ja. Den er jeg så heller ikke vild med. Ja, jeg venter også, jeg tror ikke, jeg vil bruge den på dem her, som vi har nu, for jeg ved, vi får nogle bedre. Ja, især i hvert fald, når vi får en så hurtig leveler. Ja. Har du trykket? Ja, ja.
Jeg glemte lige at holde den i bund. Og den er trykket. Og se filmen. Se filmen. Se filmen. Nu kommer den bedste ven. What the fuck? Pis, far! Hvad laver du her? Seriøst, har han ikke et skæg? Eller er det bare hans hud, der er sådan nu? Og se hvad der stikker ud af hans øje. Der stikker en pind ud af hans øje på ham. Jeg ved, hvad han skal hedde. Hvad? Puker. Der ligger noget herovre på. Wow. Der lå en svensk nøgle. Jeg klarer det. Ah, den er ikke engang så god. Holy shit, mand. Mistede du meget liv, da du faldt ned? Nej, jeg hoppede ned. Jeg faldt ned, og jeg mistede over halvdelen af mit liv. Jeg faldt ned. Eller... Jeg faldt, han slog mig ned. Come on. Ja. Og du har ham ned. Ja, han er død. Ikke skide liv. Sådan. Nu er jeg klar til at slås igen. Der er noget igen. Okay, jeg skal nok lige passe på. Jeg fik et knogjern. Et Jeg fik 500 XP for et eller andet. Det var for missionen. Et rimelig stærkt knogjern, faktisk. Hvor stærkt? Sådan, det har pigge for enden. Magi! Du holdt bare din hånd hen over det der snor der, og så forsvandt det. Ja, de kalder mig også for magiker. Eller hører det til en tv-serie? Nej, det er også lige meget. Fedt. Er du fast hernede? Jeg synes virkelig, de våben her, jeg har, de er sindssygt dårlige alle sammen. Jeg er nok til at tænke på at få nogle gode. Jeg skulle lige til at trampe på hans ord, og så dræbte du ham. Måtte jeg ikke det? Ja, det var jo dig, der begyndte at slå på ham først. Var det det? Du var ham, der slog mig først. Eller var det omvendt? Nej, jeg tror ikke på det. det. Du var ham, der slog mig først. Hvor er du på vej hen? Ved jeg ikke. Jeg gik bare rundt. Imod eventyr. Hey, det er altid sjovt. Hey, der er en dør. En lavestation. En bænk. Hvor kan du sidde ned? Jeg driver bare zombier her, og de kan ikke nå mig, mens de er nede i vandet. Hvad? Jeg står oppe på kanten af den her stående her, og så zombier nede ved vandet her, de kan ikke nå mig. Det er så sjovt, det er så dejligt at snyde. Man må ikke snyde. Selvom man engang godt kunne snyde heri. Når man godt kan slippe fra det, så må man godt. Hvordan kom du herop? Jeg gik. Ikke til dig, til den her unge dame, som der lige nu er død. Eller var hun ikke død for mig? Og puker. Jeg får lov til at trampe ham i hovedet. Hvad? Jamen, han forsvandt. Jeg er forsvandt. Altså, jeg tror på. Nej, det er det ikke. Seriøst, han var lige her i vandet, jeg står i nu, og så da jeg så lige begynder at træde på ham, så forsvandt han. Ja, det skal du sige. Han var lige her. Ja. Hvor forsvandt han hen? Det er magi. Har du været heroppe? Hvad? Nej, det har jeg ikke. Nej, det har jeg ikke. Har jeg trampet ham helt op til niveau 2 her? Ja, han ligger der heroppe og død. Nej. Hvis det ville være så fedt, hvis han gjorde. Er der godt shit heroppe? Nej. Hvorfor fanden skal han få alle de lortevåben? Nå, jeg skiller mig lige af med nogle af de her våben her. Altså kaster dem decideret ud over. Hvad skal jeg bruge den her til? Og hvad skal jeg bruge den her til? Jeg kan kaste den der åbenbart. Nej, drop. Havde du en politistav på dig? Hvorfor vil du samle en politistav op? De er dårlige at høre til. Kassen. En sodavand. Super. Det er godt. Jeg mister kraft
Det er så hurtigt liv her. Og her er noget mere. Jeg mister totalt hurtigt stame. Vil du have en sodavand, der er en herhenne? Nej, der er også en her. Jeg er dum på vej. Der fløj jeg. Hvordan kan de slå en så meget, så de ikke engang ret stærk? Det er de åbenbart. De er jo døde, hvordan kan de styre deres muskler? Det ved jeg ikke. Nok samme grund til, hvorfor kan det være, at de er døde og så kommer tilbage til livet. Det er en virus. Der er bare nogle ting, som du ikke skal stille spørgsmål til. Hvorfor er zombie altid så voldelige? De kan ikke engang bruge deres hjerne. Jeg tror, det er det, der er problemet. Det er, at de ikke kan bruge hjernen. De kan ikke tænke fornuftigt. Ligesom vi kan. De kan ikke tænke fornuftigt, ligesom vi gør, og vi dræber dem alle sammen. Du lød forbi en tropper. Og jeg løb udenom. Ja, hvorfor? Ja, hvad er forskellen? Hvorfor plejer du ikke altid at være den, der løber lige rigtig imod dem? Jo, men det er også godt med lidt forandring. Fint. Der fløj jeg igen. Jeg kan flyve. Det er en checkpoint. Ja. ID-kort. Jeg samler dem op, jeg finder. Det gør jeg også sådan nogenlunde. Oh. It's a bomber! Oh shit. Ham her skal jeg nok selv tage ud. Oh fuck. Døde du? Yep. der var en bomber. Nå. Kom nu. Jeg kan bare ikke lide mit stab. Så prøver jeg Jeg kan ikke lide det faktum, at hvis jeg hopper op og sparker de her bomber, så eksploderer de lige 3 sekunder efter. Så jeg ikke kan nå at komme væk. Har du opgraderet dit spark? Ja. Derfor. Hende her, hun sparker hårdt af H til. Så de er halvdøde, når de rammer jorden. Jeg skal have opgraderet dit spark, så det har jeg nemlig ikke gjort. Ja, men det er lidt svært at nedgradere nu. Kan du ikke? Nå. Ah, desværre ikke. Hvor står du stadigvæk? Du mangler hovedet, lille ven. Ja, det var han gad bare ikke så noget. Det var bare ikke for langt. Jeg kunne godt finde ud af at stå uden for hovedet. Kom du bare ind. Jeg vil have først den her kigge her. Hvad er dit stærkeste våben? Hvor mange skader giver det? Jeg tror det er min machete militær. Ja, det er det. Den giver med det opgradering jeg har lagt til den, så giver den lige nu næsten 600. Okay, 6.000, okay. Min den giver kun 300. Min mest opgraderede. Min mest opgraderede lige nu, det er den her militær machete. Den giver 6... Hvorfor bliver jeg med at sige 1000? Den giver 600 i skade. Okay, hvis du siger 1000, så ved jeg godt, du mener 600. Der er en zombie. Tænk. Det er sjovt, hvordan du hele tiden bliver overrasket over det. Vi vil med at lyde så. Jeg er i gang med at kigge efter mit bedste våben. Det er den der shot home machete, som vi fik af ham, der er manden nede i kælderen. Eller ude i bunkeren. For lang tid siden. Ja, eoner siden. Jeg tror i hvert fald, det er den. En våbenkasse. Hvad er der her i? Let's open this up. Det er ikke så god. Igen, men jeg kan da sælge det. Pas på. Jeg kan da sælge den for våben. Nej, sælge den for penge. Du vil altså sætte lidt våben for våben. Okay. Jamen, det hedder at bytte. Det hedder bytte købmand og klappe kage. Noget i den stil. Det er kun i en bager, man klapper kage. Det er så bytter man kun. Men klapper de kagen, før de sælger den? Ja, har du ikke set det? Klap. Det er så god kage. Klapper du også kagen, før du spiser den? Nej, jeg æder den bare. Jeg når ikke at klappe. Ja, du er stadig i live. En øks. Hvordan kan det være, at det her damp her, det skader os, når vi går forbi den, men de her zombier, dem rører det ikke.
42, det er mit bedste våben indtil videre. Har mig ikke. Jeg kan lige så godt reparere på. Jeg reparerer nu, hvor vi er her. Jeg har knap nok brugt den, men okay. Gør plads, dame. Fuck dig. Ej, I er næsten helt opgraderet. Mangler lige en enkelt. Hvad er der hernede? En våbenkasse. En til. En kødhakker. Hvad satan? Han går bare rundt med den der cola i lommen, og så bare lige kigger lidt. Var der noget i den kasse dernede? Nej, ikke noget godt. Hvad? Okay, du havde lige en økse i hånden der. Prøv lige vent. Ja, jeg har allerede min pistol i hånden. Bare kast den ned til dem. Oh ja. Jeg gad ikke at skyde den, jeg gjorde det selv. Ja, det var fordi, at når du kaster den, så følger din pistol automatisk efter den. Ja. Men jeg skulle også ned for at virke. Jeg skulle lige have tid til lige at sække på den. Jeg tror, hvis er det ikke her, der kommer en til. Der kommer en fægtet ned for de sider af. Oh shit. Jeg er lidt trængt op i et hjørne her. Hey, jeg er her. Jeg er her. Det er rigtigt. Det er rigtigt, du er der. Så er Jeg er der. død. Jeg tror, jeg halshugger ham. Ja, så døde han, og så halshugger du ham. Det er ligegyldigt. Slog du ham ikke bare én gang, og så faldt han død om? Jo. Eller, jeg slog ham ikke, jeg halshugger ham. Hvorfor kunne jeg ikke svinge? Jeg skærer dem lidt i benene. Jeg hugger ben af ham den første. Ham som jeg tog som Er du ved at være lige så træt af kloakkerne, som jeg er? Ja, jeg har aldrig været vild med kloakkerne. Ja, heller ikke mig. De var lidt sjove at køre igennem i først, men ellers så ikke. Okay. Først så var de sådan lidt halvtræls, kedelige. Så det var altid befriende, når man kom ud. Jeg synes, det er så irriterende, fordi at man når der er mange, der løber efter en i kloakkerne, altså du har kun én vej at løbe hen, og lige så snart der ikke er længere vej at løbe tilbage på, så er du bare fanget. Ja. Dækker du lige mig, når vi er færdige med at låse, så henter jeg lige lidt mere cola. Okay, det høres du ikke. Jeg henter lige lidt mere cola. Ja, bare gør det. Hey, we got more survivors. Hvad skal vi lave? Bop, bop, bop. Well. Hvem snakker du med? Ikke nogen! Du snakker med mig. Ja, kommer du. I, der hedder mig. Kom nu, der er en mand heroppe, der er helt vildt overrasket over, at der er flere overlevende. Kom herop, så han kan se, at der er endnu flere overlevende. Det hører jeg godt. Jeg tror faktisk, at hvis du kommer herop, så tror jeg, at han får en orgasme. Let's take a look. Når vi kommer op i den der med gunnen, Hey, hvor jeg it's så good godt to skyde see med some den, new den elsker jeg at faces. skyde med. If you Og den der machine maybe gun, there's der more også på taget. survivors out there. Eller op i den der altan. Den elsker jeg at skyde med. Ja. Det er noget af det fedeste i spillet. Det synes jeg også det fedeste ved det her sted. Yes. Bare jeg får det der våben ind i det her lærerum. Keep it your Okay, distance. hvis jeg finder det, så skal jeg nok lige bytte det til dig. So don't go toe to toe. Ellers så kalder jeg dig lige over. Ja. Jeg fik den allerede. Hvad er det? Ja. Hvad er det? Og det var... Nu skal jeg lige vise dig det. Jeg tager den lige på. Den her. They aren't somebody's daughter or wife or girlfriend or brother. Nå, den. Jeg kan bedre lide AK-47 heri, for jeg synes, den har bedre sigte på. Ja. Det er også bare fordi, at den kan du sælge for en masse penge. Den er nemlig også... Den er også lilla. Nej, Nå, okay. jeg ved ikke, hvad den farve er. Remember rule number 2. Det er ikke... Jo, Jeg lilla. spiser chips. Jeg tror, det er lilla. Whose idea was it to blow up all the bridges?
blowing the bridges was the only thing to do. Alle kasser næsten ikke taget herinde, så. Jo, tror jeg. We can't sit here forever. Everything's going to hell. Jeg elsker det her sted. Der er altid så meget alkohol. Og alt muligt andet skrammel. What the hell? Nu kommer der en god lyd igen. What the hell? Kommer du herop? Ja, Jeg kan ikke jeg rigtig, skulle lige have en tår. tale med ham her uden dig. Det må du gerne. Var ikke den her vej? Nej. Du skal en etage ned. Her, ind her. Ja. There you go. Who in God's name are you, and how the hell did you get inside here? You're here to find food and medicine. Well, I'm sorry, but that's Prøv at se, hvordan han ser ud. Hvordan kan han blive til en trokker? That's all I have to say to you for Han now. er lille. People are waiting on me. Hvordan and I vokser have han så things to do. stor? Han er underlig. Ja. Okay, vi har fællesmøde, så stille. Stille. That asshole just said the exact same thing those motherfuckers at the police station did. Things go to shit, and it's every fuckwit for himself. 300 families. The flushest Prøv at se, motherfuckers hvordan in du the går city. der. It's just like Norman's. Han er også They rapper. got theirs. Jeg Who tror, gives han a er shit sej. if the ghetto burns? Nå ja, du er så fed, And når they're just du playing rundt for their der. own team. And I think it's about time we did the same. What are you saying? I'm saying that we have to find that guy on the radio. And the lifeguard? We promised to help. Tag lige og Fuck skru the lidt ned for din lifeguard, man. lyd, If når not du for him, hører we dem. wouldn't be stuck here like For this. jeg kan lidt høre dem Make the herinde. call. Jen, are you there? Yes, I'm here. Were you able Jeg to tager get lige og skru anything? ned for din lyd, når We're du calling hører it dem på din off. PS3. Jeg kan Come høre get dem us to the herinde. sewer exit. Wait, what are you planning to do? Look, if we're gonna survive, we need to get the hell out of here. No one here is gonna help us. We're supposed to be the ones helping. Ja, det er... We're the only ones who can. I couldn't help my father, but I can help the others. Hvor er det, hun kører? Og er det sikkert for, er det sikkert for hende at Listen, køre i den der? The best way to help everyone Oh, is to find that guy from the radio. He's the only one who understands what's going on. We're only wasting our time here. I promised I would get those people food and medicine, and I will, with or without your help. We're staying with the plan, or I'm taking the car and you're on your own. You won't make it without us, doll. You know it's true. And if you leave us here without transportation, we're not going to make it either. No one's going to make it if we don't help them. The girl is right. What do you want to do, Jen? It's up to you. I want to supply everyone. The resort, the church, the police station. The motherfuckers at the police station? Are you kidding me? We'll supply everyone but the police station. Those assholes can fend for themselves. Then we'll find the voice from the radio. Agreed? I'll be at the sewer exit. Over and out. Og der har hun lige gjort den største fejl i hendes liv. I spillet. Ja, det er når hun... Only a matter Jamen of det er når, time jamen, before det er når hun... the Nej, det er her, når hun police bliver break fanget af down de der fyre i centret. Politistation. Hvad hvad laver jeg her? Jeg ved ikke engang, hvad jeg laver. Jeg kigger. Hvorfor? Ham mænd vil snakke. Hvorfor endte jeg herover? Ja, det er rigtigt. Vi skulle en tak. Skal vi en tak ned? Skal vi en tak op? Jeg ved Han er det. midt på trappen. Åh, Skal takke op, så er han der på ja, trappen. her. I heard you talking to the mayor. I know where you can find what you need. Not far from here is a market. The problem is it was overrun by one of the rascal gangs. They'll kill you as quick Mere as der look er at you. jeg kan ikke huske det. Er der en de døde. håndgranat? Through the sewers. Cool. It's not an easy trek. Ja, så er det, når de And alle you sammen don't lige look er the døde. type that's easily discouraged. Ja, vi får se. Twisted. Definitely. Jeg fik gas. All the entrances to the jeg har market gas are på dig. barricaded, Eller, except for the one nej. that very few know about. Ja, rigtig Head sted. downstairs and talk to the guard Må at jeg the komme til door. her? Lille... Nå, der er That ikke engang, old den drunk er ikke will let engang kommet op anyone endnu. through if you offer him a little favor. Gunnen It's til at the skyde only med. way. Den er ellers ret sjov. Hey, du har alkohol, har du ikke?
Jo, jeg har en hel masse alkohol. Ja, du skal lige give det til ham her ved døren, så han vil lade os komme igennem. Okay. Jeg kommer løbende. Har du da ikke noget? For langt. Jo, men du har bare flere end mig. Jeg har 30. Er det nok? Nå, det er ham nede. Hernede ved døren, vi skal til igennem igen. Vi skal ned i kloakkerne igen. I'm not supposed to let anybody by, but I could Jo, så turn synes a jeg, det blind ikke der, de kommer eye ind, if er det you ikke ved ham. do something for me. Hvad? Kommer det igen ved ham, det kan jeg ikke huske. I don't know. I'm stuck here for the time being, guarding this goddamn gate. I can't Det er sjovt, han taler til dig, og du kigger ikke engang på ham. So if you could go Sådan vipper lidt fra side til side. upstairs office and look for a bottle of booze, Han er under min værdighed. anything will do. If I'm gonna bloody sit here waiting for Doomsday, the Fuck, least yeah. that pompous jerk can do Yeah, is this make is sure I'm upskæg. properly lubricated. You wanna do it? Bring him alcohol. Hvad er du så busy med? Opgradering. Pas godt på den alkohol, det var min kæreste ej. Ja, du skal tage mikrofonen lidt bedre, altså folk vil næsten ikke kunne høre dig, når du taler sådan der. Okay, det var bare fordi, at jeg havde fjernet den, så de kørte alt den knæs. Tips. Ja, ja. Jeg glemmer lige at tage den tilbage igen. Bare knæs, Jeg knæs, tror, vi knæs. får brug for den her, så jeg tror, jeg vil lave 2. Sådan der. Nu har vi 2. Så har jeg 2 bomber. Og så skal jeg lige ind og... Så skal jeg lige have en inventory Det skal igen. jeg også. Det tror jeg, du skal dig. Og så tager vi lige og smider...